Jeg er mega, mega tæt på at ramme 10.000 pokaler inde i Brawl Stars. Så i den her video, der skal jeg altså prøve at se, om jeg kan ramme det. I videoen spiller jeg sammen med Frosty, som er min kærestes lillebror, som lige har startet på YouTube. Hvis man godt kunne tænke sig at subscribe til ham, så er der altså link lige nede i beskrivelsen. Hop lige ind og støt ham. Det vil han blive sindssygt glad for, og han lægger virkelig, virkelig meget tid i sine videoer. Men inden vi lige starter, så vil jeg simpelthen også lige fortælle jer noget andet. Lige bag ved mig er der to kæmpe dinosaurer. Og det er der altså en speciel grund til. Fordi den 14.9. altså på lørdag, der udgiver jeg simpelthen det her helt nye Junix Dino merch, som altså både består af en t-shirt og en hoodie, som er mega cool. Prøv lige at se dem. Derudover så kommer der altså også en Junix Dino skoletaske, en Junix Dino plakat, som er mega mega cool. Prøv at se, det er mig og Bumle fra Vulkanen serien, hvor vi kører i en rollercoaster. Og for at det ikke skal være løgn, så udkommer der altså også en Junix Dino popholder. Den kan altså sidde her bag på telefonen, så man aldrig nogensinde taber den. Så ja, glæder jeg altså til på lørdag, fordi der udkommer hele den her kollektion, og den er mega mega cool. Vi sidder altså nu sammen med Frosty, a.k.a. Niklas. Og Niklas, vi skal altså op nu og have mig op i 10.000 trophies. Er vi klar på det? Det er bare 10 wins, vi skal have. Ja, ja, det kan vi godt, ikke? 100%. Ja. Altså, ja, det kan ikke være rigtig shady, at den eneste, jeg kender, der over 10.000, udover Natasha. Men Natasha spiller det ikke rigtig så meget, så ja, det er bare nogle trophies, hun har haft for lang tid siden. Nu må du gerne trykke ready, Niklas. Så er vi yep, igen. Sådan der. Perfekt. Og Niklas, du spiller jo sådan set med Jean, og du er rigtig god med Jean. Har jeg hørt? Det er jeg, men altså David, jeg har kun 3.000 crowns. Nå, jamen i alt. Altså du mener trophies, eller hvordan? Ja, trophies i alt. Ja. Ja, vi får ikke dig op i 10.000 i dag, det kan jeg godt fortælle dig. Men jeg mangler altså 100 trophies, så det burde gerne kun være cirka 10 games. Lad os prøve at se. Og lige der, vi skal lige lidt lækkert. Der var i hvert fald en død der allerede. Jeg skal nok carry dig op til dem, David. Boom. Ham der, han er altså også meget tæt på at dø. Jeg tror ikke, det bliver dig, der carrier. Det tror jeg ikke. Jeg kaster der, og så er de døde begge to. Sådan der. Nemt. Mega. Okay, det var så heldigt, det der. Perfekt. Ja, de stiller sig lige det gode sted der. Det er perfekt. Jeg tror ikke, de er klar på, at jeg har mit ultimate lige her. Hvis vi bare lige kaster den der. Kom nu. Boom. Ja, tak. Jeg tror, de er døde her. Tæt på. Kom så. Død. Ja, nice. Og der. Kom så. Kom nu. Altså. Okay, jeg kan ikke få ham her. Der. Du har den. Du fik ham simpelthen. Okay, jamen det var altså det første win, og dem skal vi altså bare have 10 af i løbet af den her video. Så rammer jeg altså op i 10.000 trophies. Jeg er på 9.960 lige nu. Nice. Okay, vi er godt ved at unlock Sandy der. Det er perfekt. Men 9 wins, det bliver easy, David. Ja, vi skal bare altså, og hvis vi får 9 træk, eller hvis vi får alle wins i træk, så tror jeg måske faktisk kun det 8, fordi så er der også det der win streak trophies, man får oveni. Så det kan være, at den her video er meget kort, men det kan også være, den er meget lang, hvis Niklas han er mega dårlig lige nu, for eksempel. man ved aldrig, men altså, vi kender dig jo. Men ja, by the way, til de her, som altså ikke ved det, så Niklas han jo starter på YouTube, og man kan selvfølgelig lige hoppe ind og subscribe, hvis man ikke allerede gør det. Yep. Fordi at der er brandvarme videoer derinde. Helt ny kanal, og han er allerede... Altså, jeg vil faktisk sige, Niklas, du er allerede godt ved at lære, hvordan man laver YouTube-videoer, redigerer og alt det her. Jeg synes faktisk, du klarer den rigtig godt, så alle jer, der kigger med, hop ind og tjek videoerne ud, fordi at så kan I roast dem. Sådan, hvis bare gå fuldstændig amok. Ja, bare roast den derude, hvis der er dårlig redigering i nogle af videoerne, ikke? Fordi at han er helt ny til det, så han kan tåle det. Han skal øve sig. Han har brug for at få det video. Det var det. Præcis. Okay, skal vi lige få sniperen her? Skal vi lige få en? Ja, det gjorde du i hvert fald. Og ved du, hvad man siger om dem, der dør tidligt? De er noobs. Boom. Ja. Okay, så starter vi sådan her. Okay, David. Det er med den på. Det er med den på i dag. Okay, vi er oppe på 9.919 nu. Vi nærmer os de 10.000 trophies, venner. Det er skørt. Det er crazy, det her. Vi er tæt på nu. Det er vi. 919. Kom nu, David. Vi har den i dag. Altså, tænk engang, at det har taget mig så lang tid at ramme 10.000. Altså, jeg burde have rundet de 10.000 første dag, jeg spillede Brawl Stars, ikke? Altså, jeg skulle have lavet en shadies, bare sidde og spille 10 timer hver dag. Ja, det er sindssygt. Ja, det er sindssygt. Shadis, han er simpelthen den ultimative Brawl Stars-spiller af os alle sammen. Fordi at han har bare tiden til det, åbenbart. Han har rigtig, rigtig meget tid til bare at spille. Så sådan er det. Nice. Hvad skal jeg lige få, du er så god på afstand? Perfekt. Jeg elsker også, når Shadis, altså til de her, som ikke ved det, de er, der ikke følger med på min og Shadis Instagram eller Snapchat eller sådan der. Mig og Shadis, vi træner jo næsten hver dag. Alle de dage, vi sådan kan komme til det, tager vi op i fitnesscenteret sammen. Og så snakker han altid om sådan, vi skal skynde os at blive færdige med træningen i dag, fordi jeg har så mange videoer, jeg skal hjem og lave. Jeg har så travlt med mine videoer og bla bla bla. Og man kan bare se, at han bare sidder, han optager ikke videoer. Han sidder bare og spiller Brawl Stars. Altså, så kan vi lige få alle hoppe ind på
Shadys kanal og bare sige, altså du skal lade være med bare at sidde og spille Brawl Stars. Du skal optage det, ikke? Altså, fordi, ja, David, han er sweat. Så travlt kan man ikke have. Altså, han laver ikke andet end at sidde og spille Brawl Stars i løbet af en hel dag. Og så siger han, at han har travlt hele tiden. Det kan ikke være rigtigt. Der er et eller andet galt der. Det er der virkelig. Så, lad os prøve at se. Han blev lige ramt der. Sådan der. Der. Nej, jeg skal ikke dø her. Jeg dør. Jeg ved ikke, om jeg er nødt til at kaste min ult. Nej, det gjorde jeg ikke. Han løber simpelthen ind i det der og dør. Okay. Det er ikke særlig godt der. Wow. Nej, det er noget møg. Jeg mistede min winstreak her. Nej. Vi skal allerede have flere wins nu. Ja, det skal vi faktisk. Ej, vi mangler... hvad får man? Man får 9 stykker, ikke? 8-9 stykker for at win. Ja, men den der winstreak, den havde altså været rigtig god. Ja, vi mistede ret meget der. Ikke så godt. Ikke så meget speeder. Nej. Okay, vi har den, David. Ja, nu skal vi have den. Jeg synes faktisk, den her brawler, jeg spiller med, den er okay. Jeg synes faktisk, den er meget god. Jeg ved ikke, har du spillet med den? Du virker også vanvittig med den. Jeg har aldrig prøvet den. Ja, det er bare at kaste dem her, og så er sådan hjemme. Bum, nemt. Og det var så dig, der lige hjælp der. Ender mig det ikke. Jamen, jeg hjælper her. Sådan der. Første runde vundet her. Det kan jo ikke blive bedre. Det kan det jo ikke. Let's go. Alright. Jeg trækker simpelthen hen til dig og hjælper her. Kom. Ja, og sådan der. Og det skal jo også lige siges, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ser de her Brawl Stars videoer, som også følger med sådan i mine Minecraft videoer, men det skal jo også lige siges, at på lørdag, jeg er ret sikker på det på lørdag, men der dropper jo sådan set det her merch, og det er Jurex Dino merch, så det skal I glæde til. Den skal I lige skrive bag øret. Det har jeg også hørt i introen, men det bliver rimelig nice. Okay, vi bliver lige op her igen. Jeg nåede faktisk ikke lige at se, hvor mange trophies vi er oppe på, men det var godt med et lille win der. Det kunne godt bruges. Ja, skal den win streak der, sådan det går hurtigere. Ja, det skal vi simpelthen. Det skal vi simpelthen. Niklas, du burde jo også snart launch merch, ikke? Hvor mange subs du har lige nu, når vi optager den her video? Jeg tror faktisk, jeg har 8 subs lige nu. Ja, men det er også fordi, den her video den er optaget sådan et par uger før den kom ud. Så altså, vi har ikke rigtig snakket om din kanal nu på min kanal. Så det er jo godt nok. Der kommer en der, han har mange liv. Jeg skal lige... Der kommer banger-videoer på kanalen. Og når jeg ser videoen, så er der endnu flere banger-videoer jo. Det kan man sige. Okay. Det er... Ja, lad os prøve at se. Åh, død. Ej, hvad? Det var ikke godt, det der. Ej, hvad? Hvordan? Det var fordi, der var en anden en. Okay, sniperen. Nu skal du ikke løbe for tæt på, vel? Et skud mere, kom nu! Så misser du simpelthen. Hvorfor er du død, David? Jamen, jeg er død, men jeg ved ikke lige, hvad ham her han laver. Han skal bare ramme. Okay, han er løbet væk. Men han er long range, så det er måske et dumt sted at sidde der. Nej, det er faktisk fint. Han skal ikke løbe derover! David? Ja? Ved du, hvad man kalder dem, der dør først? Ej, ikke det der nu. Nej, han er der. Og så sådan, kom nu, ram! Hvorfor skyder han ikke? Og så, ja, så skyder du. Okay, ved du hvad, vi spiller med en eller anden, der ikke rigtig kan finde ud af at spille Piper. Det er ligesom dig. Ikke ligesom mig. Jeg kan da godt finde ud af. Prøv at høre, jeg rammer alle mine snipes som Piper. Og se, du skal tage Piper på næste gang. Kom så. Nej, og så misser du der. Oh my god. Okay, jeg har ingen ord for det der. Ingen ord. Det der, det var sindssygt. Nå, jamen, er du klar? Nu får jeg lige 3 kills i et skud her. Jeg har lige noget rimelig vildt her. Bum, bum, bum. Og... bum, bum, bum. Kom nu. Der! Kom nu! Ja, okay, det er GG. Jeg vidste ikke, de begge to ville rush mig der. Det er vi er simpelthen tabt. Den var altså også lidt dårlig spiller mig, vil jeg sige. Det skal jeg tage på mine skuldre. Den var ikke helt god. Det var den ikke helt. Jeg fokuserer lidt på begge. Ja, vi er på 9.923 trophies nu. Det er ikke gået særlig højt op, men det er jo ikke så godt. Jeg tror, altså, måske du lige skulle spille lidt bedre med den brawler, du har, David. Vi lader ligesom om, at sidste game ikke er i detaljet, ikke? Det kan man sagtens. Det har jeg i hvert fald valgt nu. Så ja. Niklas, jeg tror, du må steppe lidt op. Det må være din skyld, tænker jeg. Det er fordi, jeg sidder og kigger på dig. Du siger, du er så god. Kom nu. Ej, jeg skal ikke... Ej, jeg har brug for hjælp her. Jeg kan jo ikke være den eneste her. Jeg er jo en support. Jeg er jo ikke en... Nej. Ja, så er det GG. Jeg er færdig her. Nej. Bum, bum. Okay, jeg er en support, men jeg skal ikke løbe alene jo, altså. Det... Er der en på dig, David? Nej. Sådan der. Bum, se. Så supporter jeg lige der, og så får vi dem simpelthen. Så jeg tror, Niklas, du må gerne løbe med mig her til højre, faktisk. Det kunne være rigtig fedt. Ja, fordi jeg så... Jeg kommer og hjælper dig, som du ikke dør. Ja, det er rigtig godt. Sådan der. Kom så. Prøv at se, så løber hun ud. Der. Kom så. Død. Ja, tak. Og den er der også. Nice. Ja, tak. Det er sådan, man gør. Simpelthen. Jeg skal simpelthen bare være lidt i baggrunden og kaste den ind over det her. Det er perfekt. Plus 8 fik vi der. Det er perfekt. Vi er tier 11. Jeg er på 9.931. Vi mangler 70, så rammer altså de 10.000. Det er jo sindssygt at ramme 10.000, David. Det er jo helt vanvittigt. Det er ret meget. Og så sig det til Shades, der er rundet 13,5, eller jeg ved ikke hvad, på det her tidspunkt, når vi optager. Men når I ser videoen, og I hopper ind på Shades kanal, så ligger han sikkert på sådan noget. Altså, hvis jeg kender Shades ret, så er han på 30.000, ikke? Altså,
10 timer om dagen. Det... Hvorfor går jeg andre ikke gym? Ja, ja. Så tager han op, efter vi har trænet, så tager han og spiller Brawl Stars hele natten. Jamen det er det, og sådan, åh, jeg har så travlt, jeg skal nå så mange videoer. Ja, vi ved godt, du ikke hopper hjem og optager videoer. Vi ved godt, at du bare sidder og spiller, altså. Helt ærligt. Det er fordi, David, du må åbenbart ikke overgå ham. Nej, jeg tror, det er derfor. Og du kan godt huske det, da vi var oppe at træne også. Der var det også bare sådan noget, David, hvorfor kommer du ikke bare i gang og sådan noget? Jamen, jeg ved godt, at hvis jeg kommer i gang, så spiller du bare ikke 10 timer om dagen mere. Så hedder det 12 timer for dig, fordi så skal du endnu mere. Altså, så det er sådan, man kan ikke engang konkurrere mod ham. Han har alle timerne i døgnet. Nej, det kan man ikke, fordi han har alle timer i døgnet. Og hvis han ikke har, så finder han flere. så ja, det tror jeg faktisk. Ja, simpelthen. Men sådan er det jo med ungdommen nu til dag, så godt. Man skal jo lige tænke på, at Shadis, han er jo ikke så gammel endnu. Så det er jo det. Nej, det er det. Du også vil være gammel mand. Ah, hey, den tager du lige i dig igen, den der. Det er tavligt sagt. Det er faktisk rimelig crazy. Rimelig crazy sagt, det der. Okay, giv mig lige så herop. Er der low 300 HP, David? Ikke der, ja. Er det mig? Er det mig? Ja. Er det mig nu? Kom nu, David. Jamen, han er jo... Hvad laver ham her? Okay, han skal ned her. Ja, kom nu. Ja, ram igen. Kom nu, altså. Kom nu. Skal ramme lidt mere taktisk, David. Jamen, jeg ved det godt, men jeg bliver nødt til lige at gemme dem i min bank her. Er du klar? Der. Så kom. Ja, kom med det. Det er sådan der. Åh, kom nu! Kom nu! Ram! Hvordan rammer den ikke? Nej. Du er ikke sgu noget, det der, David. Du er simpelthen dårlig, du er. Men han har brugt det eller andet skjold, jo. Jeg skal ikke komme for tæt på her. Det havde jeg også sagt. Vent. Her. Der er den. Ah, det er noget møg, det her. Nu begynder det altså at blive pinligt. Kom nu, David. Kom nu. Ja! Let's go! Vanvittig, hvad hedder det, aim jo. Altså, det var aimet, der gjorde det der. Let's go. Alright. Ja, det var simpelthen aim. Det er det. Jeg er på 9.940. Så vi kører godt. Det kunne være, at du skulle vælge en anden brawler, men nej, det er helt fair, du vælger den der. Okay, David. Okay, skal vi være personlig nu? Okay, så tager jeg den ind. Vær personlig. Jeg tænker bare, hvis du nu vælger en, der er lidt lavere, så kommer vi ikke mod nogle så gode nogen. Men vi har jo lige mange crowns, David. Ja, men du ved, jeg har jo legit ikke nogen, der er lavere. Det er den laveste, jeg har. 105. Okay. Og jeg kan ikke finde ud af at spille med ham. Han er healer. Så det er sådan, hvis jeg skal, så skal jeg spille med Terra. Ja. Det skal jeg ikke gøre, det der. Sådan der. Så spiller jeg Terra her. Den er bare lidt whack. Det vil jeg sige. Ja. Den er ikke helt god. Men vi kører bare med den. Og jeg tænker, du kører også bare ned. Den har kun 25, den du spiller med. Yep, nice. Bro, så går det hurtigt nu. Så går det rigtig hurtigt, det her. Det er nice. Hør, nu kører vi. Nu, Er du long distance eller short? Jeg er long distance. Okay, det er også, det... Nå, det er fint nok. Du kan jo godt blive close range, når du bruger dit ultimate. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk vildt. Oh, nej. Hende der, hun skadede meget. Der er en, der kommer det her. Jeg dør. Jeg skal væk. Er der en der? Okay. Okay. Ja, vi kukker her. Det er lækkert. Okay, mit ult her. Kom nu. Alright. Ja, tak. Lad os prøve at se. Kom nu. Okay, ja. Og hvad kan den her? Vent lige lidt. Det er faktisk rimelig... Nå, det er den der. Ja, det er rigtigt. Okay. Det er rigtigt. Nu har jeg simpelthen lige fundet ud af, hvad den her den kan. Det er fuldstændig glemt. Vi er ready up igen. Vi er på 9.900. Vi fik nok 8 stykker, så altså 9.000... Nok omkring 50. 48, tror jeg. 9.948. Vi mangler en del, faktisk. Ja, men det er jo godt nok. Vi skal nok rundt i 10.000 i dag. Det er 100%. Altså, vi er jo tæt på nu. Vi er virkelig, virkelig tæt på, faktisk. Så. Har vi ikke også en win streak nu? Jo, det tror jeg, vi har nu. Vi er oppe på 2 wins. Tak, jeg ved ikke det. Jo. Hvis ikke lidt mere... Nej, jeg tror ikke, det er så meget mere. Jeg er lidt deroppe af. Vi følger med hinanden. Kom herhen. Ja, 100%. Helt op her, og så til højre. Ja, det er ved dig. Herovre. Og så nakker vi dem bare. Er du klar? Lad os prøve at se, om der er nogen. Jeg håber, at jeg lige går på teammate. Ej, det er en close range. Selvfølgelig er det en close range. Nej. Okay, du kan ikke få ham. Bare kom over og support lidt. Godt. Ja. Vent til du får dit ultimate. Du skal ud og hjælpe hende der. Ja, du skal passe på ham der. Nice, godt skud. Teammate er død. Ja! Nej, det er godt. Bliv stående inde i den der, tror jeg. Ja, jeg har den, David. Det er bare her og healer her. Ja, ikke op tæt på ham. Nej. Hvorfor løb du derop? Altså. Er det en healer, det der? Eller short? Nej, det er en close range. Han er short. Okay, det vidste jeg ikke. Men han kan også skyde. Han er begge dele. Ja, prøv at se. Han er faktisk begge dele, ja. Ja, det er det. Jeg tror, han er long. Nej, han er sådan en assassin, tror jeg. Jeg er ret sikker på. Han kunne også hoppe. Åh, nej. Kom nu. Ja, genialt. Okay. Hvad er det der? Ja, hende der, hun skal ind i midten nu og gemme sig lidt. Hvorfor står hun derop? Okay. Der er nok. Prøv at se. Han er helt forvirret der. Han tror lige, at han har fået hende, men det har han ikke. Den der. Og så er han der. Kom nu, igen! Igen! Nej, vi kan simpelthen ikke klippe. Gennem skuddene. Yeah! Ja, tak. Det er lidt easy for tæt på det der. Kom nu lidt. Ja. Nu er den der. Okay, vi skal bare lige passe lidt på. Jeg tør ikke at gå med dig. Nej, ikke løb derud i buskaset der. Det er ret dumt, tror jeg.
Ja. Gør sådan her, gør sådan her. Kom nu, kom nu. Nej, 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 jeg dør her meget, jeg dør. Jeg er død. Åh, mand, det er ikke godt. Ja, pas på, du skal ikke tæt på. Nej, nu er du færdig. Fik du ham? Du fik ham godt nok. Okay, bare... Ja. Nej, nej, tilbage, heal, tilbage, heal! Åh, nej! Hvordan døde jeg, David? Fordi han bouncer de der skud af væggene jo. Okay, det vidste jeg ikke. Åh, han har kun 500 liv i vores teammate. Okay, han skal søge bare heal. Det kan han godt, det kan han godt. Jamen, han er død nu. Nej, han! Jamen, han skal heal. Han skal fokusere på at heal jo. Okay, okay, okay. Den er altså lidt... Den er ikke helt god. Nej, han er long range. Det er faktisk rimelig vildt det her. Hvis men hvis, altså, det var hende her, der clutchede sidste runde jo, så det kan jo godt være, at hun har den igen. Vi skal jo ikke undervurdere det. Jeg tror faktisk 50-50 her. Ja. Hun spiller taktisk. Ja, semi. Jo jo, hun prøver at få den til at være close. Ja, det skal også være close range. Det tror jeg. Så, nu er den der. Kom nu. Ui, ja, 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 ja. Okay, ja, vi skal ikke undervurdere hende der. Hun er faktisk rimelig god. Godt lavet, man. Hun faktisk bedre end os, vil jeg sige. Ja, det er, hun spillede bedre end os der. Okay, ja. Vi er på 9.961, fordi vi har en winstreak nu, så vi får jo mere. Så med winstreaken her, så burde det altså kun være 3 wins mere. Kun 3 wins? Okay, hvis vi, hvis vi får dem i træk, 3 wins i træk nu her, så er den der. Ellers er det 4 wins. Ja. Nu skal vi lige tage sammen. Kom nu. Så ja, det er bare, åh oh, nej, ham der, det der skin derop. Det er, ham må man ikke komme tæt på, hvis nok. Eller hvad? Det ved jeg ikke, han skyder ild med sådan en dragle. Ja, det er også nice, vi har en FK, ikke? Ja, kom nu. Vi klarer den bare. Ja, lad os prøve at se. Vi holder afstand. Det er... Åh, oh, kom nu, kom nu, kom nu. Jeg skal væk, jeg skal væk, jeg skal væk. Åh, oh, oh, nej. Der kommer en der, der kommer en der. Kom nu. Åh, oh, nej. Jeg skal væk her. Der, der. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja, kom nu, en ned. Jeg ramte ham der. Okay. Nej, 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 nej. Han skader sygt meget med den kaktus der. Au. Åh, oh, nej. Ja, jeg skal heal. Jeg skal virkelig heal her. Han løber simpelthen ud af døren. Nej, lad nu være med at dø! Jeg har brug for en teammate! Jeg skal have den. Jeg har den, David. Nej, er du alene derop? Mener du det? Ja. Jeg tjener lige her. Og... Død! Ja, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Jeg vidste ikke, han var der. Jeg vidste ikke. Jamen, han er dernede i højre hjørne. Jeg bare skyder ned. Jeg skyder. Kom nu. Ikke kom for tæt på. Han er virkelig god close. Ja, tak! Ja, Niklas, sådan der! Sindssygt spillet, sindssygt spillet. Okay, nu er den der. Okay, det var en mærkelig sound, det der lige var in-game. Nå, men fair nok. Jeg skal bare passe på her. Jeg skal virkelig passe på, så hvis jeg skyder nu, der må være nogen. Ja, det er der. Jeg er død simpelthen til ham. Okay, det er GG. Ja, jeg tror faktisk, den her runde, den bliver svær. Ej, hvorfor går du igennem det? Hvad laver du? David, ja, sådan der, vi fik ham. Ja, ja, jeg skadede ham. Så skal han bare lige have ham der. Kom nu, ja! Den kan godt være god. Den kan godt være god lige nu. Det er en 1v1. Oh my god, kan jeg vide, hvor han er henne, ham den sidste? Ej, okay, det er faktisk spændende nu. Det er faktisk virkelig spændende. Ja. Please. Han må komme frem på et eller andet tidspunkt, ikke? Ja. Han skal have den her. Men det er til gengæld det dragen, som er close range, og han er derovre. Okay. Han er, han er inde i busken. Han skal ikke skyde sit ultimate. Hvorfor står han egentlig der? Det er lidt... Han brugte lige sit ultimate. Han venter nok bare, tror jeg. Han brugte lige sit ultimate på skyden i væggen. Hvorfor gjorde han det? Ja, det er ikke godt, det her, David. Ramt. Ramt igen. Det kan være, det var en fejl. Nogle gange. Ja, det kan godt være. Åh, nej. Ikke for tæt på. Kom væk, kom væk. Kom nu. Nej, han er lidt for tæt på. Okay, please miss liv der. Ja, nice. Skub. Kom nu, kom nu. Et skud mere. Et skud mere. Ja. Oh my god. Jeg troede lige, han døde der. Det troede jeg virkelig også. Altså, det var nøjeren spillet det der. Men ved du hvad? Vi er simpelthen på... Okay, så er der lige en reklame med en eller anden mand. 9.973. Sådan der. Godt nok. Hvor mange mangler tror... på 2 games eller hvad? Ja, jeg ved det faktisk ikke. Det ender sikkert med, at vi er på 9.998 eller sådan et eller andet mega tæt på, hvis vi tager 2 games mere. Så det er i hvert fald, altså, minimum 2, men måske 3. Ja, let's go. Ja. Det er easy. Yep, yep, yep. Okay, jeg løber simpelthen ud i busken. Eller er det dumt? Nej, men det altså, fordi du er ikke close range lige nu. Det er du først senere. Så det er måske dumt nu. Nej, nej, nej. Nej, ikke derud, ikke derud. Fik simpelthen allerede kill. Okay, det er sygt nok. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Okay. Ja, de er... Ja, der er to lande lidt på. Ja, de er lige der. Vi løber hernede. Skyder her. Nice. Ja, du har dem, du har dem, du har dem. Nej, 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 fordi at ham der er Dynamic. Og så skyder vi. Kom nu. Nej, jeg skal ikke dø her. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Nej, jeg skal ikke heal. Hvor står han? Men de er bare dernede et eller andet sted. Men jeg kan skyde den her jo. Kom nu, og igen. Ja, tak. Kom nu, kom nu, kom nu. Ej, jeg døde simpelthen lige. Bum. Der, der, der. Kom nu, kom nu. Jeg skal ikke dø her. Jeg skal ikke dø. Kom nu. Ja, kom igen. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Skyd ham. Han har 200 HP i den. Ja, den er der, den er der. Jeg ved ikke lige, hvorfor min teammate ikke hjalp, men fair nok. Okay. Jeg har også aldrig mit ultimate igen, faktisk, fordi jeg skadet så meget.
Det har jeg snart. Kom. Boom. Prøv at se. Lad os prøve at se. Løber de ned her? Det er lidt langt. Pas på Dynamic. Tæt. Pas på. Jeg nakker Dynamic her. De skader meget. Boom. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Åh, de er så tæt på at dø. Kom nu. Pas på derop, pas på derop. Jeg har den, jeg har den. Er det ikke her? Boom, ja! Boom, boom. Okay. Et game mere måske. Måske to. Lad os prøve at se, hvor meget får vi her. Hvor meget i Winstreak plus 5. Okay, jeg tror faktisk, det er et game mere. Ja, tak. Vi mangler 14. Vi mangler 14. Og man får jo... Ej, vi får 13. Vi får 13. Er du sikker på det? Ja. Vi har lige fået 13 for et game, nemlig. Jeg håber virkelig ikke. Men Winstreaken er jo også... hvis vi får det her win, så... Jeg tror faktisk, jeg rammer 10.000 præcist. Jeg tror, jeg rammer 10.000 præcist. Jeg tror, jeg får 14, jeg med Winstreaken er på 6, og man får 8 per gaming. Så hvis vi får det her win, så er det 10.000. Ja. Instant. Jeg håber, nej. Ja, det håber jeg også. Jeg skal lige passe lidt på her. Så skal vi så bare ikke dø. Åh, nej, jeg skal ikke lige tæt på det her. Nej, det skader meget det der. Oh my god, jeg er færdig. Bum. Nej, okay. Nej, kom nu. Okay. Kom nu. Lækkert der. Ja, pas på, de er gode dem der. De er begge to long range, og du løber tæt på. Nej, det er ikke dig. Kom nu. Nej, det er ikke mig. Ja, det er GG dem der. Nå, jeg har one tap. Ja, bum. Ja, pas på. Okay, nu er de one tap. Han løber simpelthen bare ind og nakker ham. GG, den er der. Den skal være der nu. Kom nu. Nej. Jeg er ramt. Nej, han løber ikke tæt ind og dør. Ja. Nej, ikke dø. Okay, super. Ja. Lækkert. Okay, og jeg har næsten mit ultimate, så jeg kan faktisk... Okay, vi skal have den nu. Har du dit ult? Nej, jeg har overhovedet ikke. Jeg ramte til ikke nogen der. Nå, okay. Det gik ikke så godt. Okay. Hvor er de endte her? Jeg ved det ikke. De er derinde i buskasset igen. Ja. Kom nu. Der. Ram. Ja, gode hits. Kom nu. Samler dem her. Samlet. Nice. Ja, bum. Dø. Super. Og jeg skal ikke klippe derovre. Ja, der er den sidste. Den sidste. Vi skal have den nu. Der. 10.000. Ja, kom, det skal være 10.000. Hvis ikke det er 10.000, så er det sådan 9.999. Er vi klar til at se det? Ja, det er ikke. Er vi klar? Please. Nej, det, jeg fik plus 5 med en win streak på 7. Ja. Nej. Det er 9.999. Vi skal simpelthen have en ny runde nu, David. Vi skal have et nyt game. Hvis vi taber nu, ikke også? Jeg græder inderligt. Vi er kun på... Det er seriøst så uheldigt, det der. Hvorfor går win streak ikke... Hvorfor giver den ikke flere point, altså? Ej, okay, jeg er faktisk mildest talt lidt trist over det der. Det er faktisk ærgerligt, men jamen, det betyder så et game mere. Hvis vi taber nu, ikke? Ej, jeg kan ikke magte det. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er din skyld, så. Ej. Jeg har bare spillet bedre nu. Kom nu. Ja, prøv lige at overveje, hvis jeg aldrig kan ramme 10.000, hvis det bare sådan er doomed. Rigtigt. Det er... nej. Vi spiller mod en Terra også her. Jeg ser. Okay. Granater derovre fra inden for buskasset. Vi skal lige lidt væk her. Kom så. Okay. Den der close range. Oh my god. Okay, ja. Ja. Kom så. Hvad kan du? Ingenting. Okay. Kom så. God skud. Han er der. Ja, han er... Okay, ja. Super. Hvad, får I nogle kills deroppe af? Ja, men han er low. Han er low. Rigtig low. Ja. Kom nu. Jeg har ikke ramt den eneste af der. Okay. Ja. Nej, hvad? Det er GG. Han er sindssygt loaded op. Jeg vil komme nu. Jamen, hvorhenne? Helt oppe i toppen. Jamen, var der nogen her? Nå, der. Ja, han kommer der. Nice. Ja, yeah. Lækkert. Og så har vi en her, der kommer løbende. Ah, det er ikke godt det her. Okay, jeg skal lige lade lidt op her. Jeg er død. Jeg er så færdig. Hun brugte til gengæld sit ultimate. Kom nu! Du har den! Ja, tak! Yes! Oh my god! Okay, ja, GG. Super duper. Okay, det er simpelthen en runde mere, så er den hjemme, Niklas. Altså, den skal være der nu. Kom nu. Det er faktisk en 10.000 level. Ja, det er godt nok mange. Au. Åh, den gjorde ondt, den der. Nej, pas på den der. Skyd den, Niklas. Du dør! Skyd hvad? Der var sådan en kæmpe kugle bag dig. Okay, en død. Jeg ved ikke. Jeg har nakket en, men vi har også mistet en. Nej. Væk. Hvad har han tænkt sig? Kom nu. Kom. Ikke der. Hvor er du henne? Kan vi lige samles måske? Jeg løber rundt her. Ja, vi samles lige. Han er her inde i busken. Ja, pas nu på. Skyd den! Niklas! Godt. Jeg tror, du mistede. Nej, du skal skyde den, men du mistede liv. Der er altså flere. Du dør også. Det er ikke godt, det her. Og hun har ultimate. Ja, jeg skal ikke blive ramt af den. Det blev jeg simpelthen. GG. Kom nu! Ja! Hun er død. Hun er færdig. Nice. Ja, hold dig. Heal.
Du har den. Jeg skal have den her. Jeg er færdig. Oh my god. Ja, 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 David, kom nu. Det er sindssygt godt. Undgå dem der, undgå dem her. Kom nu, kom nu. Ja! Ja, tak, David. Jo, det var sindssygt det der. Damn, jeg havde så lidt liv, men det der, det var simpelthen 10.000 trophies. Ja, tak! Oh my god, det ser vildt ud. Legendary Collect. Okay, vi har fået Legendary. Hvad har vi fået? Oh, Star Power til Dynajump. Dynamite can ride the blast wave of its explosive. Nå, det er den, som der er mange, der bruger. Okay. Jamen, GG, vi har altså fået 10.000 trophies nu, venner. Og det der, det var fuldstændig crazy. Jeg har nu dybt gameplay, jo. Så det fortjener jeg selvfølgelig lige et like. Det håber jeg selvfølgelig, at I har lyst til at give. Hvis I er nye på kanalen, skynd jer ned og subscribe. Husk at tjekke Niklas ud. Han har altså sin helt egen YouTube-kanal, hvor han uploader hver anden dag. Er det faktisk, så du er faktisk rimelig aktiv. Så ja, hop ind og subscribe. Det er os, der er linket ned i beskrivelsen. Og så ses vi igen i næste video. Hej, hej!